Hey folks, og hjertelig velkommen til Reaktion og Anmeldelse, præsenteret af Filmgutten. Mit navn er Kasper. Jeg sidder og smiler lidt her, fordi at jeg faktisk glemte at optage introen, inden jeg optog selve reaktionsvideoen. Så den kommer nu her, sådan lidt for sent på den, men Dungeons and Dragons er filmen, jeg skal se i dag. Det er Jeremy Irons, Marlon Wayans og Bruce Payne og Thora Birk og så Justin Whalen på slap line. Det er en af de der So Bad It's Good film. Det skulle det være, var jeg lige ved at sige. Og den er baseret på det her, ja, på rollespillet selvfølgelig, og som jeg jo har spillet også en del og er stor fan af også. Så jeg er spændt på, jeg var spændt på, om den var noget værd, om ikke andet, så altså film behøver ikke at være meningsfuld og sådan noget for at være underholdende eller behøver at være stor kund. Altså ikke alt behøver at være Lars von Trier eller Bill August eller hvad fanden ved jeg af de der andre store instruktører. Nå. Jeg vil bare sige, at jeg vil nu begive mig ned i de her dungeons for at slage som dragons sammen med Wayland og Marlon Wayans, og ikke mindst Jeremy Irons. Ja. Starter lige med et resume af, eller for et resume, bare lige sådan en introduktion med et land, der er delt, og en scepter og lidt forskelligt der, og så et mørkes kræfter, der prøver at dele landet og så videre. Ja. Vi starter ved sådan en scepter. Et scepter, hvad hedder det? Og der har vi Jeremy Irons. Tænker, han bliver en god filmskug. Plejer at være. Så fik han fat i et eller andet scepter, i en scepter, som han er meget glad for. At last. Som hvad? Er det sådan en, der kan styre drager eller hvad? Det må det være. Hvad fanden var det? Hvad fanden? Ej, jeg skal lige så se, om jeg kan finde et klip og lige kan vise jer. Ja, jeg ved ikke lige, hvad fanden det var. How to train your CGI dragon. What now, my lord Profion? Det er simpelthen det, som Jeremy Irons, han hedder. Han hedder Profion. Jeg tænkte, det lyder mere som sådan et eller andet mod mavesår. Gør det ikke det? Lider de af stærk mavesår? Brænder det? Er det ikke noget, balancid kan tage? Så prøv Profion til lindring mod mavesår. Ja. Og så har vi vores vores helte der er vel, hvad er de? De er vel spillerne og sådan noget, ikke? Og skal stoppe the evil Profion og Damodar. Jeg må lige se, om jeg kan finde et billede også, der. I skal næsten lige se, hvordan han ser ud. Han har sådan noget hvad hedder ham, Damodar, der, som er sådan håndlangeren til Profion. Han har sådan noget blå læbestift på hele tiden. Hvad er det for noget, mand? Det er jo Smølf Vader, der står der. Altså, jeg vil sige, nu den er lige knap 20 minutter inden, og allerede nu, så kan man godt fornemme, at der er ingen der, der sådan tager altså de ved godt, de er med i noget, ja, helt noget lort, kan jeg næsten allerede nu godt sige. De overspiller på et niveau, der er fuldstændig ridiculous.
men yderst underholdende, er jeg nødt til at sige. Hvad helvede er det, der kom ud af ørerne på ham der? De er sådan nogle ørevoksmønstre sådan på tarme eller sådan noget. What, man? Ej, de er to Ridley og Snails der, som er vores helte. Det er jo så ham, Marlon Wayans, det er jo så Snails. Hold kæft, hvor han irriterende, man. This is the Ridley-est thing I've ever heard of. Nu skal du mod at finde scepter. Jesus, man. Hold op, der er nogen, der har set Indiana Jones og det sidste korstog der. Hold op. Men okay, det virker meget, Dungeons & Dragons-agtigt. Så det... Eller i hvert fald sådan dejlig fantasy-eventyr-agtigt, ikke? Det... Så... Nå, der er også nogen, der har set... Indiana Jones og The Temple of Doom, kan jeg se. Med det der pikloft, der kommer ned. Ej, hvor heldigt, at han lige fik det stoppet det sidste øjeblik. Og vi fuldfølger lige trilogien ganske vist bagfra. Der var lige der var nogen, der havde set åbningsscenen til Raiders of the Lost Ark. Ja, ja. Det er sjovt, de der følgesvende, de har med der, det er jo også meget klassisk for Dungeons & Dragons, at man er flere af sted her, men jeg ved ikke, om det var, fordi der ikke var budget til mere, men den der gruppe af den der mage og dværgen og Ridley og Snails der, de skulle sådan ind, men så hende magen siger, at jamen, de skal complete den her task on their own. Det er selvfølgelig også en måde sådan at sige, at vi vil ikke have flere. Vi vil ikke have flere ind. Vi vil ikke have flere skuespillere på sættet. Så, ja. Nu har Snails snedet sig ind i et eller andet skatkammer. Eller... Nej, det er det ikke. Det er sådan et eller andet... det er Damodars hule, eller hans... Eller er det det? Det må det være, eller et eller andet. Hans smykkeskrin måske. Ej, seriøst, det ser virkelig dumt ud. Jeg håber, jeg kan finde et billede. Altså, om ikke andet, så det er et godt nok et stort miskmask, men man kan da ikke andet end sige, at det er underholdning i hvert fald. Jeg kunne da godt lige have været Marlon Wayans foruden, men det... Hold dog kæft med det skrigeri, mand. Just like you thieves, always taking things that don't belong to you. Det var eddermame dumt, det der. Just like thieves, always taking things that don't belong to you. Ja, for det 20 gør. Det svarer lidt til sådan at sige, I skuespillere altid spiller i skuespil. Okay. Det var sgu godt nok. Det var sgu en overraskelse alligevel. Hold on. Hun er, hende der Thora Birk der, hun er... så stiv i sit skuespil, altså som den der kejserinde der. Det er jo helt vildt, og det er så sindssygt. Altså hun er så stiv og tilbageholdende, og så på den anden side, overfor hende lige nu her, så har vi, Jeremy Irons, som er fuldstændig... som er fuldstændig op og... altså helt ude for pædagogisk rækkevidde. Sådan, så har vi sgu lige Tom Baker. Og alle skal vide, hvem Tom Baker er, og hvad han er kendt for. Punktum. Han skal have den der, nu skal han have en anden stav her,
for at for at redde det der kongerige, ham Ridley der. Hvad hedder det? Er det en anden scepter der, der kan styre nogle røde drager, tror jeg? Det skal han prøve at fat på nu. Men må ikke, at han får fat på den, og så kommer der et eller andet battle til sidst, det tænker jeg. Der er et eller andet ondskab i den der stav, som kun kan ophæves, hvis en eller anden fortryllelse bliver hævet eller noget. Altså, det er nogle flotte CGI-drager. Og så det dejlige, gode skuespil fra Thora Birk der. What have I done? Og så igen Jeremy Irons bane. Det er... Ej, det er... Men overraskende nok, så er det faktisk så er pacen faktisk fin. Altså, jeg er virkelig underholdt af det her. Men det er så dumt, at det er fedt, altså. Let the blood rain from the sky! Man må da sige, at han går all in, mand. Hold okay. Det er så sjovt med sådan en som Jeremy Irons der, fordi han kan, altså lige så helt fantastisk han kan være, så er han også fantastisk på sin helt egen måde i den her rolle her. Hold okay. I found a new destiny for you. Full of pain. Ja. Det var Dungeons and Dragons. Skal vi ikke sige, at jeg fik lige præcis det, jeg kom for? Et herligt, herligt, herligt roderi, miskmask af dårligt skuespil. I bund og grund ligegyldig historie om landet, who gives a fuck, er under trussel fra ondskaben, og så er der vores helte Ridley og Snails her, og en anden, som skal redde det hele her. Det med at finde nogle trylleformularer, en scepter og et skattekammer og ellers nogle ting her. Jeg vil sige, når man skal tage, hvis man skal tage Dungeons and Dragons op top til op på det store lærred, så er det sådan her. Det må gøres. Altså det er man skal ikke forvente stor fantasy. Man skal forvente underholdende fantasy. Det her, det er en af de her so bad it's good, og det er det er virkelig virkelig korrekt altså. Det er overspil, underspil, irriterende skuespil i absolut unik særklasse. Altså det her er en af de film, som jeg tror kommer til at leve meget, meget, meget længe. Og som vil blive hævet frem i ny og næ. Jeg ved næsten ikke, hvad jeg skal sige. Altså, en skøn fantasyfilm et eller andet sted, hvis man kan æde det for det, den er. Altså, der sker noget hele tiden, der er gang i den konstant, og den foregår i det her, i det her fantasy univers, og så har den skurke, der overspiller, altså hvad hedder han, Bruce Payne og Jeremy Irons, der overspiller, til det pinlige, altså så nærmest til det tegneserieagtige. Og det fungerer egentlig fint i universet her, og der er der flere gange, hvis man kommer ind og så har Lord of the Rings i baghovedet eller sådan noget, så kigger man på den her og tænker, okay, bare skyd mig, okay? Men det gør jeg ikke, fordi jeg synes den var virkelig underholdende på sin helt egen fuldstændig horrible måde. Og ja, hvad skal jeg sige? Umiddelbart vil jeg nok sige, at jeg ved ikke, om jeg kan kalde mig selv fan, men en fin, en ganske, ganske, ganske udmærket fantasy på dens helt egne latterlige præmisser. Så jeg går nok lidt imod strømmen, kan jeg,
kan jeg fornemme rundt omkring, når jeg siger, at jeg faktisk fandt den her ganske underholdende. Så ja, det var det for den her gang. Jeg håber, I nød videoen her. Hvis I gjorde, så er I meget velkommen til at like og subscribe, og tak fordi I så med. Og indtil næste gang, gys, grin, græd, se en masse møg, hammerne fede film. Og så tag lige en Profion mod mavesår. Kære, det er fantastisk, at vi ses igen. Hej, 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 hej.